Jamen hej, jeg hedder Bettina, og jeg har fået lov til at komme og sige et par ord om neuroaffirmative arbejdspladser. Nu har vi heldigvis været rigtig meget inde på neurodiversitet i løbet af formiddagen, så den definition har vi ret godt på plads, at det er en neurologi, som er anderledes end den typiske, det vil sige den, der er flest af. Man kan vælge at skabe en rummelig arbejdsplads, eller man kan simpelthen gå linjen fuldstændig ud og sige, at vi skaber en neuroaffirmativ arbejdsplads. Der er den forskel, at man kan vælge at sige, at vi accepterer forskelligheder, vi accepterer ADHD, vi accepterer autisme, eller man kan sige, at vi gør en aktiv indsats for at opsøge de her forskelligheder, fordi vi ved, hvad det er for nogle ressourcer, vi får adgang til som virksomhed, og vi ved, hvad det er for en kæmpe værdi, vi kan bringe i spil i virksomheden, når vi har folk, som fortæller eller som tænker forskelligt. Erica Hayfield var inde på det i forhold til groupthink, og det er også det, der ligger bag det her med at skabe en neuroaffirmativ arbejdsplads. Mange neurodivergente mennesker, de har været igennem nogle udfordringer igennem deres skolegang, deres opvækst, fordi de har været anderledes, og det har måske ikke været anerkendt, man har måske ikke vidst af det, men de har selv vidst, at de har haft forskellige udfordringer. Og når man har det, så har man en tendens til også at finde nogle kreative strategier, for netop at få løst de opgaver, man bliver stillet overfor. Når man er dyslektiker og ikke kan afkode skriftsproget, så finder man nogle andre måder at tilgå opgaverne på, og får derfor en anden tilgang, en anden kreativ tilgang til sine opgaver. Så neurodivergente mennesker har en tendens til simpelthen at tænke ud af boksen, og det er jo fordi boksen er defineret af neurotypiske mennesker. Når man taler om neurodivergente og neurotypiske mennesker, så taler man tit om, at vi kører på 2 forskellige styresystemer. Ligesom Microsoft og Linux, de begge to kan håndtere databearbejdning, de kan begge to kommunikere, de kan løse forskellige opgaver begge to, men de gør det på forskellige måder. De kommunikerer optimalt og godt inden for det samme styresystem, med tilsvarende styresystemer. Men det er, når styresystemerne på tværs skal kommunikere med hinanden, at der begynder at opstå nogle udfordringer. Når man lægger sig lidt mere op i det patologiske paradigme, hvor man taler om autisme og ADHD osv. som fejl og mangler til forskel fra det neurotypiske, så kigger man på, at det er dem, der har autisme eller ADHD, som har udfordringer med at kunne kommunikere på den rigtige, så at sige, måde. Men det er altså det her med styresystemerne, som også hedder det dobbelte empatiproblem. Fordi problemet opstår i mødet. Begge styresystemer kommunikerer lige godt, når de kommunikerer med sine egne, så at sige. Og hvorfor skal vi så lave neuroaffirmative arbejdspladser? Det er jo fordi, som vi også heldigvis har hørt en masse om til formiddag, det er, at der er en lang række styrker hos neurodivergente mennesker. Man kan få fat i nogle ekstremt analytisk anlagte mennesker, kreative, innovative, gode igangsættere, folk, der arbejder rigtig hurtigt, men som også har brug for downtime til at komme sig. Højt empatiske mennesker, folk som er ekstremt dygtige til at løse højt specialiserede opgaver, og vi kan blive ved, og vi har været inde på hyperfokus, og så er der selvfølgelig det tilsvarende inden for autisme, som hedder særinteresser. Det er altså noget, som virksomhederne med stor fordel kan dyrke og opsøge aktivt. Jeg ved ikke, om jeg trykker på den forkerte her. Den gik for langt. Der. Så en neuroaffirmativ arbejdsplads. Det, der er tilfældet allerede, det er, at I har formentlig allerede en lang række neurodivergente medarbejdere. Det er bare ikke sikkert, de ved det. Det er heller ikke sikkert, de selv ved det. Men de er der over det hele i samfundet, og det er godt. Og det er jo netop fordi, når vi taler om for eksempel biodiversitet, så anerkender vi, at vi skal have biodiversitet for at sikre vores økosystem, og vi har også brug for neurodiversitet for at sikre, at vi som samfund udvikler os. Og det samme gør sig gældende på arbejdsmarkederne. Så en neuroaffirmativ arbejdsplads, det er altså en arbejdsplads, som ikke bare anerkender, men også respekterer, fremmer og fejrer forskelle som ressourcer, som man kan udnytte. Og for at udnytte de ressourcer, så går arbejdspladsen aktivt ind og sørger for at støtte op om de udfordringer, som medarbejderne måtte have. Fordi en ting er, at vi i dag snakker om styrker. Det er rigtig godt at få det perspektiv til, men vi må ikke glemme, at det for mange faktisk også er reelle handicaps. Det betyder ikke, at man ikke kan bidrage på arbejdsmarkedet. Det betyder heller ikke, at man ikke har lyst til det. Men der er nogle støtteforanstaltninger, som skal på plads. Ligesåvel som vi har snakket om kørestolsramper, for eksempel handicaptoiletter,
så skal vi ind og kigge på, hvordan støtter vi de her neurodivergente medarbejdere, sådan at de trives, og så de også kan producere og bidrage aktivt. Og så er det en arbejdsplads, som skaber psykologisk tryghed og et indbydende og velkomment arbejdsmiljø for de neurodivergente medarbejdere. Arbejdsmarkedet er jo indrettet primært til neurotypiske medarbejdere, og det er tit dem, der taler højest og hurtigst, som bliver hørt, og som måske også bliver anerkendt, men det er ikke nødvendigvis dem, der har de bedste idéer eller de bedste løsninger. Så det handler om det her med, at når man har nogle andre indre normer, end dem, som gør sig gældende på arbejdspladsen eller i samfundet generelt, så skal vi have skabt et miljø, hvor vi alle sammen kan komme til orde, og hvor vi alle sammen kan bidrage til virksomhedens udvikling. Og nogle af de ting, som man for eksempel kan arbejde med i forhold til at støtte medarbejdernes behov, det kan være sådan noget som afskærmning, lyddæmpning, fjerne forstyrrende elementer. Det kan være mentorordninger, både interne og eksterne. Og så handler det også rigtig, rigtig meget om kommunikation, fordi kommunikation netop er forskelligt fra den ene neurotype til den anden. Ja. Jeg har nogle eksempler med. Nordsjællands Hospital har ansat Jens. Og Jens, han er autist, og han er uddannet bioanalytiker. Men på et tidspunkt i hans arbejdsliv, der mister han et familiemedlem, og så mister han sit arbejde, og han kan ikke komme tilbage igen. Nordsjællands Hospital, de ansætter ham så i røntgenafdelingen, og de er opmærksomme på hans udfordringer, de taler aktivt med ham, og de har mentorer, og de går ind og tilrettelægger hans arbejdsliv og hans arbejdsplads efter hans behov. Så det vil sige, at de fjerner forstyrrende elementer, det vil sige elementer, som forstyrrer præcist ham. Han får en liste med telefonnummer og navne, så han ved præcist, hvem han kan ringe til, når han støder på forskellige udfordringer, som han har behov for hjælp til. De havde sat et mål for Jens, at i løbet af det første år, der skulle han kunne se forskel på et røntgenbillede af et brækket håndled og af et håndled, som ikke var brækket. Det kunne han på en uge. Man kan tage en uddannelse til røntgenspecialist, og på den uddannelse der er der en meget høj dumpeprocent. Jens har ikke taget den uddannelse, men han har taget eksamen, og han bestod. Så det virksomheden gør her, det er, at den anerkender jo faktisk, at læring og kompetenceudvikling, det ikke er lineært, men det er varierende, det er forskelligt, hvordan vi lærer, hvordan vi udvikler os som medarbejdere og som mennesker. Og Jens, han har altså en meget, meget hurtig indlæring. Og det går de ind og udnytter ved at sige, at der er ikke nogen grund til, at du skal bruge så lang tid på en uddannelse, hvor du faktisk har alle kompetencerne i forvejen. Lad os nu bare give dig papir på det, hvis du kan bestå de her prøver. De gamle garvede læger, de går til Jens, der har 1 års erfaring for at spare med ham. Det er ekstremt atypisk. Så tydelig kommunikation igen, og gå i dialog med den pågældende om, hvad er det præcis, du har brug for, fordi det er nemlig ikke det samme, som alle har brug for. Så har vi Novo Nordisk. Det kan være, at I allerede kender den her, fordi Louise, hun har været med i det program, der hedder De skjulte talenter på Danmarks Radio. Og hun blev ansat på Novo Nordisk. Hun har også en autisme-diagnose. Der blev sat et mål for hende, som hun skulle nå inden for de 2 år, som den første ansættelsesperiode lød på. Og det mål havde hun nået på 3 måneder. Novo Nordisk, de havde problemer med at finde opgaver, som var svære nok. De havde slet ikke drømt om, at man kunne løse nogle af de udfordringer, de stod med, fordi det var på så højt og kompliceret et niveau. Men det kunne Louise, fordi hun har det her ekstremt gode blik for detaljer. Så hun sidder med kodning og datatjek. Det, der også har hjulpet Louise, det er, at hun har en tyngdevest på arbejde, som hun kan tage på, når hun bliver overstimuleret. Hun kan godt sige, ved du hvad, jeg klarer ikke at gå med i kantinen i dag, der er simpelthen for mange mennesker. Vi er kommet 2 minutter for sent afsted, og nu er der fyldt dernede. Maden er anrettet på en anden måde, end det plejer jeg ikke slet ikke være i det, for jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente. Jeg ved ikke, hvor jeg skal stå henne i rummet. Alle de ting, det anerkender man, og man går ind og støtter op omkring det. Hun har et pauserum, som hun kan trække sig til, hvis hun har behov for det. Hun danser også på kontoret, når hun kommer i mål med en opgave, og det må man gerne. Og så har hun også mentorer. En intern mentor, som guider hende i det daglige, som hun ved, hun altid kan gå til, når hun har nogle spørgsmål. Og også en ekstern mentor, som besidder stor viden omkring, i hendes tilfælde, autisme, og som går ind og fungerer som vejleder både for hende og for arbejdspladsen, og er med til at udvikle, at arbejdspladsen bliver bedre til at støtte op omkring hendes behov.
Så har vi et eksempel fra Fakta, supermarkedskæden, fordi det hele det handler jo ikke om, at alle neurodivergente mennesker kan arbejde på meget højt specialiserede arbejdspladser. Men Fakta har lavet et uddannelsesforløb, som hedder Klar til Start. Det gjorde de tilbage i 2013, og det var oprindeligt tilrettelagt til unge autister, som var visiteret til det, der hedder særligt tilrettelagt ungdomsuddannelse. Det er et uddannelsesforløb, man kan blive visiteret til i Danmark, hvis man ikke er egnet, så at sige, til en anden form for ungdomsuddannelse med de støttemuligheder, der er der. Så Fakta gik ind og sagde, ja, og så laver vi jobgaranti. Det turde de at gøre fra day one. De har også mange butikker, men de ved også, at det, der kommer ud af sådan et uddannelsesforløb, det er, som de siger, stabil og kvalificeret arbejdskraft og nogle super loyale medarbejdere. Så de har bygget det her forløb op, sådan at man starter med et 12-ugers forløb, som kaldes for et observationsforløb, hvor man går ind og bliver klar over, hvor er det, du trives henne på vores arbejdsplads? Hvad er det for nogle opgavetyper, som du udvikler dig med? Hvad har du lyst til? Hvad er det for nogle støttebehov, du har? Og hvordan kan vi støtte op omkring det? Og når de 12 uger er gået, så går man i gang med det, der hedder et udviklingsforløb. Når udviklingsforløbet er slut, så kan man gå over i en ansættelse. De bruger også mentorer, og de gør det samme som på de andre arbejdspladser, vi har talt om. Og her der har mentoren også den opgave, at mentoren hjælper de neurotypiske med, hvordan man kommunikerer med neurodivergente. Hvis vi lige kigger lidt ud i vores grundskoler og i samfundet generelt, så er det jo faktisk en opgave, som rigtig tit ligger hos de neurodivergente. Det er dem, der skal lære, hvordan man kommunikerer rigtigt. Det er dem, der skal lære, hvordan man opfører sig rigtigt, underforstået selvfølgelig ikke rigtigt, men neurotypisk. Der går Fakta ind og siger, at vi skal altså gå ind og kigge på, hvordan de neurotypiske kommunikerer med de neurodivergente, fordi de er opmærksomme på, at kommunikation er ekstremt vigtig for at sørge for forståelse og trivsel hele vejen rundt. Så er der Glad Teknik, som også er en neurodivergent og en neuroaffirmativ virksomhed. Den blev stiftet i 2013 på Mathias' kollegieværelse. Han gik på universitetet, hvor han læste geofysik og rumteknologi. Og han var faldet ud af arbejdsmarkedet, og han har været i over 70 arbejdsprøvningsforløb, før han så kom ind på et Apple-værksted og syntes, at det var ham. Så han starter Glad Teknik i 2013. I 2020 der havde han 14 medarbejdere, og i 2023 der er de 24 medarbejdere. Han har været i Løvens Hule og er gået derfra med en investering fra Jacob Riisgaard. Og de har 5 ud af 5 stjerner på Trustpilot. Så der er altså også noget med kundeoplevelser i det her. Som virksomhed så er det også en god idé at kigge ud på sine kunder, og nogle af kunderne kunne måske godt tænke, kunne jeg få lov til at tale med en autist? Altså, jeg ringer til mit forsikringsselskab med en række spørgsmål, og jeg er nødt til at spørge, før jeg egentlig får svar på det, jeg spørger om. Det kan man godt sidde med den oplevelse. Så det er både et spørgsmål om indre trivsel og ydre trivsel, så at sige. Så har vi en virksomhed her i Tórshavn, som hedder Sperleval. Og jeg ved, at Sperleval er her i dag, så jeg håber, at jeg ikke rammer fuldstændig ved siden af skiven. Men Sperleval er også en neuroaffirmativ og en neurodivergent virksomhed, og det er en virksomhed, som arbejder med ergoterapeutisk spilterapi for børn, unge og voksne neurodivergente mennesker. Og de har nogle forskellige tiltag, for eksempel mental health, det anerkendes som sygedage. Du skal ligesom ikke kunne godtgøre, at du har feber, eller du har influenza, eller noget andet fysisk. Du kan godt have en sygedag, som er mental health, og det er vigtigt at tage det alvorligt, for man netop ikke brænder ud. Arbejdet tilrettelægges efter både kundernes og medarbejdernes behov og ønsker, så det vil sige, hvornår på dagen kan vi gøre hvilke ting, hvornår skal vi have pauser. Og så arbejder Sperleval med for eksempel normalisering af behov. Det her med, at medarbejderne aktivt sætter ord på sine behov, både over for hinanden og over for klienterne, for simpelthen at vise og signalere, at vi har alle sammen behov, vores behov er forskellige, og det skal normaliseres, fordi ellers så kommer vi tilbage til den der berøringsangst, og så bliver det ekstremt svært at støtte op omkring. Blandt andet har Sperleval også indrettet sig med lyddæmpende materialer, og det er tilladt, at man sidder og fidger og spinner, altså det vil sige selvregulerer på forskellige måder. Man må sidde med sin telefon, man må zone ud, tage en pause.
så længe det ikke går ud over de andres deltagelse i det, der foregår. Der er en række forskellige takeaways. Det typiske, som går igen, det er det her med mentorer. Og der giver det rigtig god mening, at man som arbejdsplads tænker både i en intern og i en ekstern mentor. Fordi man kan på en arbejdsplads, som jo ikke ellers arbejder med eller interesserer sig for neurodiversitet, ikke forvente, at man har en kæmpe stor viden om det. Men dertil kan man bruge en ekstern mentor. Den interne mentor kan få noget vejledning i, hvordan du som person støtter bedst op omkring den medarbejder eller de medarbejdere, det drejer sig om. Og så det her med, at udvikling og læring ikke er lineært, og udnytte det. Gå ind og se, hvad er det, vi kan få ud af det. Hvilke ressourcer er det, det byder på. Arbejdsevne er heller ikke statisk. Det kan være, at man er blevet arbejdsprøvet, og man er blevet vurderet til at have en arbejdsevne på, 2 timer om ugen. Men hvis man kommer i det rette miljø, så kan det jo faktisk være, at man både kan og vil mere end det. Så det handler rigtig meget om de rammer, man bliver sat i. Som leder, så skal man turde være modig og slippe processerne fri. Fordi netop når man har med medarbejdere at gøre, som tænker på anderledes måder, så vil de også gå til processerne på nogle måder, som man ikke er vant til, og som man ikke nødvendigvis kan gennemskue selv. Men man skal turde og have tillid til, at jamen, hvis målet er defineret, så alle veje fører til Rom. Så vi behøver ikke kun at tage den, som de fleste går på. Og det skal man turde og hvile i. Og så er der det her med, at normerne ikke giver sig selv. Så uskrevne regler, de skal skrives ned eller siges højt. Det er ikke sikkert, at alle kan regne dem ud. Det er ikke sikkert, at man ved, at når en kollega kommer og siger, at der er kage ude i køkkenet. Ja, der er mange ting ude i køkkenet. Men der var en kvinde, som gav den her historie fra sit eget liv, hvor hun siger, det var altså først, at medarbejder nummer 3 kom forbi hende og sagde, der er kage ude i køkkenet, har du lyst til at komme ud og spise et stykke kage sammen med os andre? Nå, okay, så det var ikke bare en information, det var faktisk en invitation. Det er bare for at sige, det giver ikke sig selv. Det gør det for mange måske nok, men ikke for alle, og det er vigtigt at være opmærksom på. Og især er det vigtigt at være opmærksom på de normer, som vi lever efter og arbejder efter. Vil vi egentlig vælge dem, hvis vi skulle opfinde dem på ny? Nogle gange så følger vi det bare, fordi vi gør det, fordi sådan har det jo altid været. Kommunikation er ekstremt vigtigt. Og nu har jeg bare taget de 10 H'er med, fordi de 10 H'er er ret fantastiske at bruge til at støtte sig op af. Det er nogle ting, man meget gerne må komme ind på, når man laver en aftale om, hvad det er, der skal laves. Det gælder både i skolen og i arbejdslivet og på alle mulige andre punkter. Hvad skal jeg lave? Er det overhovedet klart, hvad det er for en opgave, der bliver stillet, og hvem definerer den? For det behøver jo ikke at være lederen, der definerer, hvad det er, opgaven går ud på. Det kan lige så godt være medarbejderen, som kommer med sin anderledes tænkning og siger, prøv at høre, det er den her opgave, vi skal have løst. Hvorfor skal jeg lave det? Mange neurodivergente mennesker, de er netop drevet af, at ting skal give mening. Og hvis ikke det giver mening, så falder motivationen bare fuldstændig. Så finder man ikke frem til hyperfokus. Så hvorfor jeg skal lave det, den er også vigtig. Hvordan skal jeg lave det? Svaret kan godt være, du har fuldstændig frie tøjler. Svaret det kan også være, at det er langt mere detailstyret. Det kommer igen an på, hvad har vi at gøre med for en virksomhed, hvad har vi at gøre med for en medarbejder, og hvad er det for en opgavetype. For man kan godt have brug for detailstyring i en type opgaver, men for fuldstændig frie tøjler i en anden. Det kommer an på, hvad man skal have ud af det. Ja. Det, som jeg tænker er rigtig vigtigt at tænke over, det er, hvordan man definerer kvalitetsmålet. Hvornår er det godt nok, det jeg har lavet? Altså, jeg tror, det var Bora, der var inde på det her med, at det kan da godt være, at jeg kan levere det samme. Altså, jeg kan levere det, der svarer til en 40 timers arbejdsuge, ved at arbejde 20 timer om ugen, eller 15 timer om ugen for den sags skyld. Hvad er det, jeg er ansat til? Er jeg ansat til at være til stede 40 timer om ugen, eller er jeg ansat til at gøre mit arbejde? Det giver god mening, at man som arbejdsgiver lige tænker over det, fordi man kan også miste motivationen, hvis man sidder som medarbejder, som netop sprinter og som løser opgaverne på et meget højt fagligt niveau, hvis man ikke bliver anerkendt lønmæssigt for det. Ja, jeg er faktisk også færdig, så det var jo rigtig godt timet. Ja, tusind tak for det. Ja.